Altså, vi har lavet en motorikgruppe her i Vildbjerg. Og det startede faktisk, da jeg var på grundkursus, at jeg synes det lød spændende med det der motorik. Og så tænkte jeg, jeg var forholdsvis ny, og så tænkte jeg, at sidder der nogen derude med en kæmpe viden. Og den vil jeg gerne have del i. Så jeg sendte mail rundt til alle dagplejere i Vildbjerg, og endte faktisk med at få samlet halvdelen af dagplejerne i Vildbjerg. Og vi har nyt at spare med hinanden. Det har givet os så meget. Og det er ikke, fordi vi opfinder den dybe tallerken hver gang. Vi giver bare hinanden de der små fif til, hvad vi lige kan gøre i dagligdagen. Altså, jeg bruger det. Åh, Frederikke, kom, kom. Du kan slet ikke lige komme af. Du får lige en hånd. Juhu! Sådan. Jamen, jeg bruger det faktisk hele tiden, tænker jeg. Og jeg er bare blevet meget mere bevidst om at have motorikbrillerne på. Jamen, jeg har simpelthen valgt at have madrasser og luftmadrasser og højstole til at stå fremme, sådan at børn, de har alle muligheder for at bruge kroppen. Det er bare så sjovt, Amalie. Hvis man lærer at automatisere sine bevægelser, hvis man får det rigtigt bygget ind og har det med i kroppen, og ved, hvordan man skal bruge den, så er det også bare så meget mere nemmere at finde roen til at kan sidde stille og koncentrere sig. Fordi du har ikke den der uro i kroppen. Du falder til ro. Hvor er du sej, Isabella.